Så er vi klar til at åbne fanpost. Vi var så heldige, at Mathilde og hendes far kom forbi i går med en kasse til os. Så vi glæder os rigtig meget til at åbne kassen, så se med på den her video. Og her er den fine kasse. Hvad er det, du vil have? Er det mit skyer? Mor, åbne. Ja, du må godt åbne. Okay. Ej, okay. Husk, hvem der kom med det i går. Hvem var det, I krammede i går? Amalie? Mathilde. Ja, en sød, sød, smuk pige, ikke også? Ej, har hun også tænkt på Nadia? Ej, hvad er det sødt. Ej, den må I starte med at åbne så. Så må vi give Nadia den, når vi ser Nadia, ikke? Hold da op, og har Mathilde lavet mange kuverter. Prøv at se, I skal åbne den der sammen. Har du set det, hvor mange kuverter Mathilde har lavet? Så sødt af hende. Så sødt, Mathilde. Chokke! Ej. Jeg var en guld. Nej, er det sødt af Mathilde, var? Det kan være, I skal dele dem bagefter, men de er rigtig fine, var? Ja. Okay, så vil jeg have den. Nå, nu slås de ikke om det. Det var godt. Man skal huske at være taknemmelig. Ja. Så kan I skiftes til at vælge en, ikke? Så vil jeg have... Jeg har aldrig nogen til brød. Så vil jeg have den her støvsuger. Jeg har aldrig nogen til brød, en støvsuger. Nej, hvor er det sjovt. Jeg har den der sko bare i penge. Er de meget varme, de her, du har lavet? Til cappuccino-tøns? Det er sådan en termokrog, så jeg kan ikke rigtig mærke, hvor varm den er. Det er meget varmt. Så tror jeg lige, jeg venter lidt med at drikke den. Ja. Men tak, Mathilde, for alle de fine kuverter, du har brugt tid på at lave til os. Ej, hvad er det sødt. Og så tager jeg den. Okay, så tager jeg den. Så tager jeg den. Så tager jeg den. Det er ikke nogen chokolade. Nej, det er ikke gode til at finde ud af det. Jo, den er chokolade. Ja, det er rigtig gode. Der var en chokolade. Så tager jeg den. Var det ikke min tur? Du tog jo den. Hallo, jamen du tog en. Prøv lige at tælle, hvor mange jeg har. Jamen, du tog den der. Prøv lige at smage, Thomas. Ja. Ja, du skal tælle den, Sofie. Prøv at tælle, hvor mange har du? 4, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så har du taget en gang for hurtigt, skal jeg? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Men jeg havde altså kun 6. Jamen, så får du dem. Vil du have de to? Ej, har du en sutteflaske? Perfekt. Ja. Må jeg prøve at se med den? Ej, den der er... Den er altså for cute. Den er altså ikke godt se. Det er min. Malle, prøv at tælle dem. Prøv at tælle, hvor mange du har oppe i 8, fordi du... Vi ser på det bagfra, ikke? Ja, det er til mig. Ej, hvor fedt. Og så åbner jeg bagfra. Ja. Så lige tak til Mathilde. Tak, Mathilde. Altså, hvad laver de hunde? Er det bare, fordi det ikke lige er hovedrollen? Det leger. Nu må I altså stoppe i 2 hunde. Det er så godt pakket ud. Hvad har Mathilde Marlise, hvad hun har skrevet ud på? Til Amalie med hjerter, man ser din, Sofia. Hvor er det sødt. Er det ikke dejligt at få fanpost? Hvad sagde du, Sofia? Du sagde, det er så dejligt at få fanpost. Kig. Der er meget. Og hvad er det? Det er sådan nogle trollskort. Ej, hun ved, du kan lide Oreo. Nej, lak og tykkegummi. Ej. Det er sådan et, hvis man skal gøre det i sådan noget sort sags, og så skal man gøre det noget på papiret, og så får man... Stempel med Oreo. Ej, hun ved, hvad du kan lide Oreo. Du elsker nejlak, Sofia plejer altid om nejlak. Ej, hvor er I heldige, hva'? Ej, det er jo ligesom juleaften. Ja, min årsbogsvindskab. Det er jo ligesom juleaften, hva'? Der var også nogle trollskort her. Ej, hvor er det sødt af Mathilde. Tak, Mathilde. Og ved du, hvad jeg kan godt lide Oreo? Ja, og ved du hvad, det tror jeg da, Mathilde ved. Og jeg elsker bamser. Hvorfor tror jeg, at Mathilde har fundet Oreo? Ej, hvor er den sart. Prøv at se, den kan lyse. Ej, det er Stine. Ej, hvor er det sødt, hun har husket Stine. Det var ærgerligt, Stine ikke nåede at få den i går. Ja. Vi kan tage det med over til hende. Ja, Stine, hun flytter jo til London her lige om lidt, som vi sagde til jer. Men vi skal snart besøge Stine i London, så skal vi nok prøve at huske kuverten, Mathilde. Hvad står der her? Hvad sødt. Sanne og Thomas. Ej, så må du, Thomas. Ja, det må du. Nå, kan du prøve dem, Sofia? Ja. Jeg tror altså, du skal åbne den, Thomas, når det er til os. Amalie og Sofia har jo åbnet så meget. Det kan jo være, Mathilde vil have, at vi åbner. Ej, hvor fint. Ej, jeg tror altså, hun har lavet hjerte til os. Ej, tak, Mathilde. Ved du hvad, Thomas, hvad er det, der hedder det her? Det er ikke noget, man kan spise. Det er sådan noget, man har til pynt. Ja, det ved jeg. Hvad er det nu, det hedder? Wow, hvor er det sødt. Oh my god! Ja, det er trylledej. Ej, tak, Mathilde. Hvad sker der for dig, Sofia? Du kan komme her. Det er vores. Ja, tak, Mathilde. Ej, hvor er hun sød. Tak, Mathilde. Hvor er du sød. Kom lige til at rive hjørnet af der. Men jeg kan se, der står Holly her. Der står alle vores navne her. Så står der: Hej SanneVilleFamily, jeg er kæmpe fan af jer, og Carla og Milla og Nadia P. og Holly og Simone og Stine og hele familien. Hold da op. YouTube Mathildes Vlogs. Så Mathilde har en YouTube-kanal, der hedder Mathildes Vlogs. Ja. Yeah. Elsker jer og jeres videoer. Hilsen Mathilde. Ej, hvor er det sødt, er det, Mathilde? Hvor er det sødt. Så alle vores navne her. Ja, det er rigtigt. Ej. Og alle vores navne her. Hvor er det sødt. Simone, Sofia, Bria, Nadia, Holly, Carla, Milla og Thomas. Nå. Og så er vi blevet husket alle sammen. Hvor er det sødt. Tusind tak, Mathilde. Hvor er du sød. Hvem er det? Det er til Carla og Milla. Hvor? Ej, er det også til Carla og Milla? Til Simone står der. Ej, den må vi da gemme til Simone. Hold da op. Til Holly. Til Holly. Er der ikke flere, Thomas? Hold op. Nej, du har fået så meget. Og hvad er det, man skal huske at være? Taknemmelig. Taknemmelig, ikke også? Det er så sødt, at Mathilde agerer så meget legetøj. Og nu kan I få lov at lege med det. Skal I se, hvad hun har lavet? Lad os se, hvad der står. Ja, det er 2 sekunder. Ja, det er 2 sekunder. Ej, et hjerte, hvor der står Carla. Carla plus Milla. Tak, Mathilde. Hvor er det sødt. Carla plus Milla. Ja, Mathilde nok selv lave hjertet. Ja, så flot. Er det ikke sødt? Og var det ikke også en sød og køn pige, Mathilde? Mor. I krammede her. Kan I huske det? Ikke på mig, men på dig selv må du gerne. Men så skal du altså lige have en Sofia, du skal lige have en serviet. Ja. Det er så meget nemmere på tæerne. Så gør det, hvad? Det er meget nemmere på tæerne. Ja, men vi vil ikke have dine tæer på bordet nu, skal. Nej, jeg siger bare det inden. Ja, men nu skal vi se. Sofia plejer nemlig ikke at få lov at få nejlak, så nu er Sofia happy, at hun har fået nejlak af Mathilde. Du er god til. Er du ikke glad, Sofia? Jo. Hver gang du spørger mor, hvad siger hun så? Hvad er det, mor plejer at sige, når vi går tur, og du spørger, om jeg vil købe sådan en? Nej, love. Og du siger altid nej. Ja, og så har du fundet Mathilde. Du er heldig. Tak, Mathilde. Nu er Sofia happy og er med, fordi de har fået nejlak. Ikke fordi de ikke må. Det er bare nogle gange, så synes jeg, at jeg lige skal holde øje med dem, når de tager nejlak på. Men det gør ikke spor, de har fået nejlak. Det er de rigtig glade for, så tak for det, Mathilde. Man skal lige dykke ned, ikke? Det er ligesom en pensel, lige skal... Skal du også have den? Du skal lige tørre den lidt af på kanten her, der er alt for meget på. Ja, man skal lige tørre den lidt af, inden man tørrer den. Nu har du fået for meget på, tror jeg. Nu løber den ned. Ja, det gør den nemlig. Ej, Malle er lyserød. Malle, har du egentlig vasket fingre, efter du kom hjem fra SFO? Ja, mine er da også pænt. Nå, så nok tuster om fingrene. Ja. Det er det. Ej, Malle, du er også god, men Malle, undskyld at spørge, om bider du negleskal? Ja. Nå, okay. Eller det gør jeg også. Gør du også, Sofia? Hvorfor bider egentlig negle? Det har jeg altså aldrig gjort som barn. Har du ikke? Ja, ja. Har du, Thomas? Ja. Jeg kender nogen fra min klasse, der gik i skole, der bed negle, og de fik sådan noget smurt noget på, der ikke smagte særlig godt. Så hver gang, at de prøvede at bide i deres negle, så smagte det rigtig dårligt. På den måde lærte de at lade være at bide negle. Det er jo virkelig bare en dårlig vane, ikke? Så, jo, det er nok en dårlig vane. Så sidder med en halv negle. Thomas, du er god til at lægge negle og gøre et hår og sådan noget. Du må lige hjælpe dine døtre. Ja. Jeg optager jo. Ja, ja. Og drikker kaffe. Hvad er det fint. Så skal du lige holde... Det er rigtigt, man skal pusle på det, bare på spørg, du rammer munden, ikke? Det dufter af sæbe. Jeg er altså ikke så god til ikke at... Du ramte siden af her. Ej, Thomas, hvor er du god. Tak. Så ved du, hvad du skal være, hvis ikke du gider være læge mere. Nå ja. Ej? Så kan du være... Få job i en manikyreforretning. Jeg kan altså ikke se din negleskab. Hvad? Der er rimelig langt derovre. Nå, ja. Du har gjort det perfekt. Hej. Nå, det var du har gjort det direkte perfekt. Er det rigtigt? Skal det? Er den ikke færdig? Og denne her kaffe latte, ikke? Det må jeg kun få en af en gang imellem, nu jeg er på min sunde livsstil. Det er ikke så sundt. Men det er en, det er en, vi selv har lavet med vores nye maskine, som I sikkert så på en tidligere video, som vi købte i Elgiganten for kort tid siden. Det var på udsalg, og man kunne også få lavet en eller anden, der hed Oreo Cup, et eller andet. Så det tror jeg, at Sofia snart skal smage. Den smagte lidt også, ikke? Kan du godt lide den Oreo? Ja. Inden vi tog på ferie? Jeg ved ikke, jeg så ikke, de drak den i hvert fald. Kommer de om det? Okay. Nej, Malle, jeg skal lige... Vi kan dele min skyr. Jeg spiser halvdelen, så får du halvdelen, ikke også? Fordi mor skulle lige have lidt... I har lige fået en is, hver skal. Vi skal altså have aftensmad. Og vi skal snart lave aftensmad, ikke? Det er bare fordi mor ikke skal sidde med is, og sådan, hun lige engang, når hun tager sådan noget her, så hun kan være lidt sundere. Og jeg startede med yoga i morges foran fjernsynet. Jeg vil sige, det er lidt hårdere at dyrke yoga, man lige regner med, især når man ikke har prøvet det før. Så jeg tror, i stedet for 20 minutters yoga, tror jeg, jeg tager 10 minutter i morgen tidlig. Så, nå, hvor er Malle hen? Jeg ved ikke. Nå, hun skal tørre bordet, tror jeg. Så nu kan I få lov at sidde og lege med alle jeres fine legetøjsting. Fra Mathilde. Vi klarer det bagefter. Ja, der er før kommet noget på det her gamle bord. Men nu tror jeg, vi takker af og siger tak til Mathilde. Hej, tak for det, Simon. Og tak, Mathilde. Nå, og dig, Malle? Tak, Mathilde. Hej, tak for det, Simon. Hallo. Tak Mathilde, og tak fordi I så med. Hej hej, tak fordi I så med. Tak Mathilde.